Når Esbjerg FB torsdag møder Vendsyssel FF, er det ikke en nøglekamp, mener cheftræner John Lammers. Det siger han til Jyske Vestkysten. Esbjerg FB spiller torsdag eftermiddag topbrag imod Vendsyssel FF. Vestjyderne er på 3. pladsen med 37 point, mens nordjyderne er på 2. pladsen med 39 point. Dermed kan Esbjerg altså overhale Vendsyssel med en sejr og lægge sig op på 2. pladsen. Esbjerg-træner John Lammers er dog ikke helt enig med Vendsyssel-træner Erik Rasmussen, som har udtalt, at der er mere pres på Esbjerg i torsdagens opgør, end der er på Vendsyssel. Jeg er helt uenig med ham. Det er ikke en nøglekamp, det er en vigtig kamp, men ikke en nøglekamp. Der er ikke mere pres på os end dem, vi kender vores fordele, og vi er vel forberedte inden kampen, siger John Lammers til Jyske Vestkysten. Vendsyssel og Esbjerg brager sammen torsdag eftermiddag klokken 13:45 i Hjørring. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FN.